en værdig vinder af, af Ballon d'Or, om han om han fortjener det i forhold til i forhold til den kamp, der foregår i morgen. Og svaret er, at han fortjener det. Han har opfyldt de kriterier. Han har haft et rigtig godt år. Spanien har vundet flere store kampe, både VM og EM, men ingen spanier har hidtil vundet, og Cristiano, han er en, en klar favorit. Ure. Non jamás. Molly. Gracias, amigo. No, jamás. Me planteé salir de Madrid porque es un club que